Der var engang tre store grise. De skulle over verdens fineste bro for at komme til verdens sejeste sandkasse, hvor de skulle lave verdens bedste kager. Først gik den største store grise over broen. Da den var nået halvvejs over broen, brang der pludselig en vild lille ulv ud foran den. Jeg vil lege slåskamp. Den lille vilde ulv hoppede over og tjættede til den største store grise. Au, lad være. Jeg vil ikke lege slåskamp. Vent heller. De andre store grise skal over. De er meget mindre og sjovere at lege slåskamp med. Og så gik den største store gris lidt over broen. Ulven blev broen og ventede på den mindste store gris, der nu skulle til at gå ud på broen. Men inden den mindste store gris kom ud på broen, sprang der en lille trold op på den. Og så klappede den lille trold den mindste store gris hårdt i numsen. Ja, og så over broen! Det gjorde så ondt på den mindste store gris. Den løb alt, hvad den kunne over broen. Og kom til at træde på den lille, vilde ulv på vejen. Au. Det gjorde ondt på den lille, vilde ulv. Men den glemte, at det gjorde ondt. Den så, at den mindste store gris nu var på vej over broen. Inden jeg kan lade slås komme ud. Au. Stop. Hold op. Den mindste store gris hovede væk fra ulven. Jeg skal gå med fin bro til den seje sandkasse og lave verdens bedste kage. Med de andre store grise. Du må ikke være med, når du slår. Gik den mindste store gris forbi ulven og over broen. Ulven begyndte at gå sig en tur. Den var blevet ked af det. Den havde ingen at lege slåskamp med. Men så mødte den pludselig talende træ. Drømme, drømme, min ven. Hvad er der i vejen? Og du ingen løg med. Talende træ blev afbrudt af en lille vilde ulv. Au. Træet var hårdt som træ. Ha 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 ha. Der kan du bare lade være. Det går lige så ondt på grisene, når du slår dem. Det talende træ blev ikke ked af det. Det kunne en lille vilde ulv ikke forstå. Men den vendte snøftende om og tænkte, at den måske alligevel hellere ville lege til sandkassen med grisen. Over ved sandkassen havde den mindste store gris havde rystet den lille trold af sig. Og grisen var ude i gang med at lave verdens bedste kager. Den mindste store gris lavede en jordbærkage. Den mindste store gris lavede en bananekage. Og den største store gris lavede en chokoladekage. Den lille trold rejste sig. Er det kager? Og vi trækte de fineste kager. Det er den bedste kage. Grimmer nogle kage! Så løb den lille trold over og spiste chokoladekagen. Ej, ikke min. Spis en af de andres kager. De er meget bedre. Den lille trold synes kagen var god. Giv mig mere kage. Giv mig mere kage. Jeg ville gerne have mere. Så løb den lille trold over og spiste bananekagen. Sukkeret fra kagerne. Gør den lille træl endnu lillere. Nu hoppede over til den mindste store gris og jordbærkagen. Stop. Du må ikke være med i vores leg. Vi gider ikke lege med små trolde, der tæller i byen. Hvis du vil lege med os, må du lære at tale pænt. Det forstod den lille træl ingenting af. Den spiste jordbærkagen alligevel. Kom on, mere kage! Så blev den mindste store gris rigtig svær. Gå din vej. Vi gider ikke lege med dig. Du kan finde din egen sandkasse og lave din egen kager. Ellers kan du lære at spørge pænt. Den kunne ikke lide at blive skældt ud. Og den vidste ikke selv, hvordan man lavede kage. Den kunne kun finde ud af at spise dem. Den forstod endelig, at grisen ikke gad den. Så den gik sin vej. Den gik ind til den pludselig mødte sine to brødre. Kasper og Christian, der var i gang med at plukke æbler fra verdens største æbletræ. En lille trold blev glad. Jeg vil være med til at plukke æbler! Du var lille trold. Sæt dig ned og kig på. Den lille trold satte sig ned, mens Christian begyndte
at kravle op ad stigen til verdens højeste æbletræ. Højst i Kasper. Kasper holdt stigen for Christian, der kravlede helt op i æbletræet. Han plukkede et fint rødt æble og tog en bid af det, og det var det bedste æble, han havde smagt. Pas lidt ned til mig. Jeg vil også smage. Det vil jeg også. Christian kiggede ned på en lille trøn og Kasper. De gik op på Christian, og der var meget langt nu til dem. Tænkelsen faldt. Pludselig begyndte han at ryste i hele kroppen, så han tabte æblen. Christian var bange. Au, jeg kan jo ikke smage det, du har spist af. Kom ned med nogen til os. Christian var blevet bange for at grave ned af stigen. Der var alt for langt nu. Min storebror vil aldrig sige til sine mindre brødre, at de er bange for noget som helst. Så derfor spurgte han heller ikke om hjælp. I må selv komme op og hente. Men jeg er jo for lille. De her lille trold. Hold stigen for mig. En lille trold holdt stigen for Kasper, mens han kravlede op. Da Kasper var kommet helt op, satte han på en gren. Han plukkede et dejligt rødt æble og tog en bid af det. Det var det vidste æble, han havde smagt. Kast et æble ned til mig! Kasper kiggede ned på en lille trold og blev forskrækket over, hvor højt oppe han var. At hans krop gav et spjæt. Spjættet kom til at vælte spigen. Kasper ville heller ikke indrømme over for sin lillebror, at han var bange. Du må ikke være der, fordi du har ikke spurgt pænt. Det hedder. Vil du så kaste dig ikke blandt andet til mig? Det kunne en lille trold stadig ikke forstå, men den blev ked af det. Og den ville rigtig gerne tage et æble. Giv mig et æble! Christian blev træt. Og jeg sad oppe i træet og var bange. Men nu var stigen væltet, så han ikke kunne komme ned. Lille trold, tag stigen op til os igen. Skynd dig. Den lille trold tænkte så meget på de dejlige æbler, den ikke måtte smage, at nu ikke kunne høre Kasper og Christian. Det blev Kasper og Christian meget sure over. Jeg så den stige. Nu. Kom nu, skynd dig. Kirsten, eller kommer ned og tæver dig. Den lille trold kunne ikke lide at blive råbt af. Den vidste ikke, hvad det betød at tale pænt. Men den blev i hvert fald ked af det. Ked af den måde, Kasper og Christian talte til den på. Nu gad den ikke at høre mere på Kasper og Christian. Så den mindes om og gik sin vej. Giv os så den stil. Over ved sandkassen havde de tre store grise. Igen lavede de verdens bedste kager. De havde ikke været forstyrret af noget uvælger trådte i et stykke tid. De synes alle tre, at de lavede en rigtig god leg. Men pludselig faldt der en stor klam blåklat ned på kagen. Over de tre store krise fløjter efter mure. Der faldt en til mureklat ned på kagerne. Hvor er det klamt! Hvis I fyrer væk, så må I få en af vores kager. De var sin bedste kager. Nej, vi gider ikke have noget kager. I kan kun lige lave lort på dem. Moren lavede endnu en mureklat ned på kagerne. Tre store krise blev meget ked af det. For der skal altså ikke være lort på verdens bedste kager. Så smager de ikke godt. Men så fik den største store kris øje på den lille vilde ulv. Der var på vej tilbage mod den. Lille vilde ulv, kom og hjælp os. Moren laver lort på vores kager. Lad os komme på dem.
Så blev en lille, vilde ulv glad. Endelig kunne lege slåskamp. Yeah! Den lille, vilde ulv slog morerne til plunkfisk, så de ikke kunne lave lort på resten af kærene. Yay! Krise havde stadig lavet en masse kager, der hverken var blevet spist eller lavet lort på. De kunne ikke selv spise dem alle sammen. Pludselig kom den lille trold snøftende tilbage til sandkassen. Jeg vil gerne have noget kage. De tre store kriser synes det var synd for en lille trold, at den var ked af det. Så de delte deres kære med den og den lille vilde ulv. Det er verdens bedste. De tre store krise var klæde, for deres kære blev spist af nogen, der kunne lide den. Så de tre store krise, den lille trold og den lille vilde ulv, spiste lygtige af dem til deres dages ende. Det er en slange, du er en måge. Vi gider ikke at spise kage. Det er en slange. Vi gider ikke at spise kage, siger det måge. Det er en slange. Så siger slangen. Ikke så højt. Nej, ikke så højt. Men jeg vil lege slåskamp. Det er så højt. Okay, så bare. Jeg vil lege slåskamp. Jeg vil lege slåskamp. Giv os den stil. Nu tænder jeg den, og så ser jeg Alexander som den lille vilde ulv. Alexander som den lille vilde ulv. Der var engang tre store grise. Skal ingen skid. Så er der ikke skid. Kan lave en sjov mågestemme? Nej. Ja. Jeg kunne det. Yes. Du kan lave mere på det. Nej. Fint, Lars. Vi lukker en jobb af Johan. Vi kan ikke spise Johan. Nå, vi er lige en jobb, hvis man siger det rigtigt. Prøv at sige det et gang. Giv mig mere kage. Vi kan ikke lige spise Johan. Laura, du skal ikke strille mig nu. Du skal sige det rigtigt. Godt. Prøv at sige det en gang til. Jeg vil være mere kage. Pluk æbler.